I første omgang ser det ud som om, at han dømmer det som et frispark, men jeg er spændt på at se. Jeg tror, den er udenfor forsinkelsen. Siger du udenfor? Ja. Og Nygren, der forsøgte sig. Modig aflevering fra Kieran Hansen. Sætter Vallely. Og mod Ankersen. Wow! Et kanonmål af Peter Ankersen mod sin tidligere klub. Han holdt lige igen med jubelscenen, men han har da alt mulig grund til at slå et flikflak med det hele. Det kan han sagtens holde i spil, sætter Vallely. Ny duel med Rodrigo Huescas. Og der, Marcus Ingvartsen med stor mulighed. Altså, så er det noget konfus Kevin Dix, der sender bolden lige hen i fødderne på Marcus Ingvartsen. Altså lige nu skal FC Nordsjælland jo nærmest skræmme sig over, at der kun står 1-0. Huescas fri. Huescas mål! 1-1. FC København er tilbage. Første scoring i FCK-trøjen er Rodrigo Huescas. Nordsjælland troede, det var deres. Fanget i ubalance. Her Cornelius. Ikke overstået endnu. Nej, Stolpe igen. Fra FC København. Ja, Nordsjælland-spillerne er rasende. Og Jens Fønskov Olsen det samme over, at FC København får lov til at tage det her frispark, inden at Lukas Høgsberg er på plads. Og det er han ligeglad med, Sande Potros. Og bliver der lige stanget nogle advarsler. Ud både til bænk og bane. Marcus Ingvartsen fik. Og også FC Nordsjællands træner. Prøv se her. Ja, og det er jo der Lukas Høgsberg skal opholde sig på venstre bakke, og han er jo væk, for det er jo ham, der ligger ned. Og der en udmærket afslutning fra Marcus Ingvartsen. Lukas Høgsberg ligger stadigvæk skadet. Nu kommer han humpende op. Vi ser ham lige øverst i billedet, og der kommer afslutningen fra Ingvartsen lige på. Og det bliver ham, så tipper den til Thomas Delaney. Der sparker! Scoring! Thomas Delaney har bragt FC København foran med 2-1. Og der er 10 minutter igen. Ja, der må man jo bare sige, at stort set hele æren for det her mål går til Thomas Delaney. Skyden bliver derop, for nu har Delaney bolden igen. Elionussi sparker langt. Tidligere i sæsonen her i Parken lavede han et vidunderligt mål mod OB, hvor det var en chipbold. Der gik i det lange hjørne. Den her, den er mere kælet. Efterårets profil sætter et punktum.